Hej sammen, velkommen til en ny video i dag. I dag så spiller jeg et spil. Jeg ved ikke lige hvad det er, men det er sådan, jeg tror det er sådan en chokoladefabrik. Jeg ved det ikke lige helt. Jeg har et bat. Det vidste jeg faktisk ikke engang jeg havde. Kan jeg slå nogen med det? Vil du kæmpe bare? Men jeg tror bare vi skal vente. Så der. Like the game, new price. Okay. Det er bare et eller andet med likes. Weapon shop. Ej, der kan man ikke gå hen mere. Så. Det er lækker. Jeg kan læse det hele andet. Men den ser faktisk lidt sød ud. Men bagfra, hvorfor går jeg rører ikke noget. Jeg rører ikke med keyboard. Og så gik jeg vildt. What? Der er noget mærkeligt med det. Det er det der sukker der. Høst det engang. Nå, men jeg har en af dem. Så skal jeg derover med det, når det er okay. Eller der, jeg tror det ikke lige. Eller jeg ved det ikke lige. Jeg tror det. Ikke lige. Jeg ved det ikke lige. Hvor er den klam. Nej, den er efter mig. Use one revive. Okay, jeg tror bare, jeg skal... Kan jeg? Hvor er... der der. Okay. Nej, jeg kan kun tage en i gangen. Der er en derovre. Nej. Jeg skal hjælpe ham. Skal jeg have dem? Den bare, den der var... Nej, den skal ikke efter mig. De er dem, der var. Shop. Ej, det er faktisk lidt fedt. Det må man give. det må man lige give mig lidt. Det er så lidt fedt ud. Det er bare mig, eller det. Jeg synes enten den der. Nej, vent lidt. Hvis vi kigger på det. Ham så jeg, når jeg kom ind i det spil her. Det var sådan introen. Ham her har vi lige set. Og ham har vi set. Gummi. Hvad er det der? Ej, det er lidt svært. Det er også engelsk. Men jeg er ikke sådan god til engelsk. Så det kan jo være, at det der monster, og det der monster, det kommer ind i spillet jo bagefter måske. Hvor kan man få hovederne af dem? Okay.
Det må I give mig, det er lidt meget klamt. Vi er færdige. Hvor? Jeg tror stadig monster er i live. Hvad er det der for en? Det er det, hvad det er. Ja, det gør du. Nej. Løb. Nå, jeg kan ikke engang crouche. Det er bare noget, som man gør. Vel, det er de der frøer, der er inde i den der gummipose der, som nogen spiser. Nej. Nej. Er det bare mig, eller... Er det bare mig, eller er der 2 af dem? Man kan slå dem ned, det vidste jeg ikke engang. Okay, hvor er de? Jeg er ikke bange for dem. Jeg troede hun bare sådan 2 minutter senere, og så kommer der bare sådan en af dem bare, nah! Det er bare mig. Det er cute. Det er sådan, det er gummi. Men hvis man kigger herinde, og pet, det ligner ikke sådan en rigtig god en. Det er bare sådan en af dem der. Ja. Gem dig. Der er en lige der. Nej. Den kan ikke så den her. Det gør den da ikke. Den kan... Nej, det er den der rotte der. Den... Okay. Okay, det har vi et spørgsmål. Der gør jeg. Kom her, jeg er ikke bange for dig. Det gør faktisk ikke noget damage. Altså... Noget liv. Den skader mig ikke. Det er den der... ja, det ligner bare ikke den. Men nu hvis man bare gemmer sig herop. Ja, det er bare mig, eller det ligner... de har sådan taget det her. Det synes jeg. Jeg synes, de har taget det her fra Rainbow Friends Chapter 2. Det er sådan... kan man så ikke det der håndtag? Nope. Tænk hvis du var den der gummiting der. Jeg kommer herind. How candy. Er det bare mig, eller sagde den lige how you look like candy? Eller er det bare mig? Men de går den vej. Åbenbart så gad de ikke gå den her vej. Det forstår jeg ikke. Man skal smadre dem der. Hvad laver I alle derinde? Bangebuks. Så irriterende. Jeg tror kun de er i starten. De der gummiting der. Okay. De løber ikke sådan. Nu skal jeg lige passe på hvad jeg siger. Jeg skulle til at sige, de løber ikke sådan særlig hurtigt. Han kom. Ja.
Ja, det tænkte jeg nok. Det tænkte jeg nok. Kom så. Den tager. Revive. Jeg kan ikke hoppe over der. Den her. Kan man ikke smadre den? Nej. Tag på. Okay. Ind i båden. Okay. Det er fedt. Det. Jeg forstår ikke. Det er sindssygt fedt. Jeg forstår ikke, hvorfor der ikke er nogen sådan der sådan. Oh yeah. Der. Der er jo rigtig mange penge her. Jeg har 100 penge. Lad mig se, hvad jeg kan bruge det på. Win to unlock 10 wins. 50 candy katana. What? Ready? Okay. OP. Nej, det er rotten jo. Hvorfor tænkte jeg ikke på, at det var rotten hele tiden? Man kunne se det på hænderne. Var jeg dum? Jeg er legit gået forbi dem så mange gange. Nej. Hvorfor har den trækket lys ud? Er det bare mig, eller så jeg også lige den der blå der? Så jeg kan åbne den der. Kan man hoppe i det her spil? Det kan man. Så hvis den kan se mig hoppe. Det gør den. Ja, der er 2 af dem, som så mig. Okay, kom igennem. Sådan. What? Er de her ikke blevet skiftet lidt? Ja. Den er altså sådan der. Okay, 6 af dem er blevet skiftet. Eller blevet sådan tændet. Nu er 7 af dem. Fordi jeg har lige tændet en. Please ikke være der nogen bag den. Eller også et sted heroppe. Men jeg har den bedste idé. Vi kan jo bare stå her. Og så jo bare sidde. Og være hele tiden. Og her er der lys. Nevermind faktisk. Så tror jeg faktisk, jeg lige vil gå den her vej. Så jeg hører døren åben. Så løber jeg legit for mit liv. Den er derovre. Den der var et rundt dør, og så klarer det. Duk. Under der. Op. Derhen. Der var allerede nogen, som har gjort det. Let's go.
Ja. But hvad er det? Hvis det gav mig et jumpscare, så ville jeg være så sur. What? What? Og det er Mansen, der følger efter en ballon. Hvad sagde jeg? Jeg sagde... Løb. Okay. Nej, hvor den klam. Ej, den er faktisk sød. Bagved så ligner den T-Rex. Den nok også spawner, at det er en T-Rex kage. Fordi alt her er sukker jo. Det var mig, der minder det lidt om Willy Wonka. Altså. Charlie-fabrikken, eller hvad det nu hedder. Ja, jeg ved i hvert fald, den der Willy Wonka Factory, det var lavet af Johnny Depp. Jeg kan ikke helt huske, hvad hans rigtige navn er, men ja, jeg tror det var Johnny Depp, der var blevet lavet fra TNT. Jeg tænkte nok. Op her. Den kan kravle. Yes. Nej. Nej. Jeg var så tæt på at blive taget der. Hvis det ikke var det for de her både her. Okay, der er sindssygt mange tilbage. Godt. Fordi jeg troede lige. Altså var den sidste tilbage. Bare sådan det som jeg tænkte. Nope. Super, det er jo... ja, det kan gå over vand. Super. Nu sidder han bare der for evigt. Ligner en dum lille skid. Okay, jeg kan stadig godt blive angrebet, selvom... Hvis jeg dør... Nej. Okay. Oppe. Jeg håber, jeg er god til at opise. Jeg ved det ikke lige. Au. Der. Bjørne. De der bjørne ting der. Jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder, men det er et eller andet med bjørne. De der... Sådan man... som man bruger med bjørne. Nej. Hvad er det? Det betyder nok, der er noget dernede, så... Tror jeg da. Fedt. Hvordan? Hvad så? Jeg bliver lige de eneste tilbage. Ja, vi er. Vi var inde i, der var sindssygt flere endnu. Det der bare... Mange flere før, der var sådan hele vejen dernede af. Døde de bare den her oppe i her? Jeg var lige så rolig. Højre. Okay, det var en vindgud. Højre første gang.
Drej til højre igen. Venstre lige ud. Okay, hvad sagde jeg? Der var det der monster der. Men der var i hvert fald kun det der. Det var heldigt. Højre, ja. Højre. Og så. I hvert fald ikke den der var så venstre. Vi har kun 3 minutter. Det er den der vej, altså. Det er den her vej. Så er det til venstre. Venstre, den der vej. Ja. Den der vej. Og så den her vej. Den her vej, den her vej. Okay, den her vej. Jeg tror faktisk vi kommer vi til at være de eneste tilbage. Det tror jeg. Fordi vi har nemlig lige klaret det. De skulle bare have følget os. Nej. Og se om de dør. Men vi kan jo bare se det der, fordi at de kommer frem. Et liv tilbage har jeg. Jeg ved ikke, hun klarede det faktisk. Det var faktisk. Jeg vil bare se, om der er flere. Så de der to, de klarede det. Så det var hende der og hende der. Og så mangler vi bare de der to der. Og så er vi færdige, så ja. Jeg tror, vi er færdige. Ellers skal vi kæmpe mod endnu en i dag. Eller kæmpe mod en. What? Der er endnu en, som har klaret det. Det var den der. Så mangler vi bare hende der Pretty, tror jeg. Jeg ved det ikke lige helt. Så venter vi bare. Jeg har 200 kroner at tage i det spil her. Lige nu. Den der balloon, så der, det kan jeg godt lide. Jeg ved ikke, om jeg skulle prøve den måske. Og der er den sidste. Hvor lang tid var? Har vi vundet? Okay. Okay, den er stor. Og den er klam. Hvorfor er der sådan en stor rotte? Hvorfor står jeg bare sådan der? Mens alle de er bare sådan døde. Nok, eller jeg skulle lige til at sige. Nej. Vi skal dodge alle skud. Ellers så sker der det samme til dem, som der skete til mig. Og det han tager dig legit. Og så tager han sådan en stok og putter dig igennem den. Au! De der lille rotter der. Og slår ham bagfra. Nope, det kan man ikke. Ja! No, you that is too small. Okay. Ja, let's go. De reddede mig. Okay. Så skal vi i hvert fald dræbe dem. Nej, eller ikke dem, men ja, eller dræbe ham. Nej, au.
Det er faktisk lidt sjovt. At bare blive... No! Men det er sådan, vi klarer ham. Okay. Super, så ved jeg det. Men den eneste individ... Nej. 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 Vil han være ude nu her? Ja, okay. Det bliver sværere. Super. Nej. Den kan de. Ja, det kan de. Please rav mig. Please. Jeg dør. Bliver jeg reddet? Det er spørgsmålet. Det gør jeg. Okay, han skulle lige komme ind. Okay, nå. Men jeg bliver ikke reddet. Nej. Hun døde. Okay. Okay, Mr. Genius. Det er alt for svært. Nej. Du skal faktisk få ledet mig op. Jeg har meget lidt tilbage. Men du kan faktisk få noget at lede mig op. Fordi du er hurtig nok. Ja. Du går efter mig. Ja. Godt gået. Gå så. Nej. Nej, du kan få mig nu. Nej. Jeg dør. Nej, jeg er ikke noget mere. Jeg var der ikke. Tæller det der ikke ligesom, at vi vandt? Det tror jeg lidt, det gør. Jeg ved det ikke lige helt. Det må jeg håbe. Vent, det der er 1000. Hvorfor? Oh my god, hvorfor Bigfoot inden, eller er det King Kong? Bigfoot eller King Kong eller en gorilla? Inden en fryser. I starten så vidste jeg ikke lige, hvad det der det er. Hvad er det? Okay, det er en menneskekat. Okay. Jamen, vi ses alle sammen. Hej.